this side of the list. Gale warning today. Today, southeast wind 35 knots, becoming south 20 knots in the afternoon. Out of interior phase and passes. Her har vi så Stig The Popper, Bopper. Prøv lige at se den hæle. Ja. Hvad så? Hvad så? Også fra Stillfoot Shot skider. Ja. Tæller den
Flemming Steelheader Larsen. Det er også fordi, du ikke lægger pres på. Hjemme video! Og så skal vi have strandet ind. Ja, indtil videre, så kan vi kun til backing. Det er sygt. Christian, han har måttet gå over på den anden side, den er siddet fast hernede. Langt nedstrøms. Nu kører den stille og roligt op, hans fisk. Nu går jeg op og hjælper ham. Nu går den vilde stilhed faktisk stadigvæk. Det er... Jeg ved ikke, hvor lang tid Christian har gået med den her fisk. Den har været 100 meter nedstrøms og siddet fast, og... Jeg ved ikke hvad. Nu skal vi simpelthen bare have den landet. Okay, hvad så? Det her, det er sea talk, når det er bedst. Farvel, min ven. Hvad så? Ej, jeg vil ønske, at jeg har en øl. There he is, first cast. Thank you.
There we go. Woo. Yeah. Is that seal? Yeah, these are seal marks right here. Wow, just a second. Very nice fish. Good. Thank you. Awesome. I made my day.